Hej, jeg hedder Thomas. Jeg er administrerende direktør for Arval her i Danmark. I dag skal vi tale lidt om selvkørende biler. Selvkørende biler er her. Teknologien er på plads, og det er kun et spørgsmål om tid, før vi ser dem rulle på vejene i store antal. Det, der bliver meget interessant omkring selvkørende biler, det bliver at følge, hvordan vi som brugere, hvordan vi som flådeansvarlige, hvordan vi som samfund kommer til at indstille os til den her nye teknologi. Hvert år kører Arval en undersøgelse blandt ca. 3.000 flådeansvarlige i Europa. Det viser, det var, at ca. en tredjedel af de anspurgte flådeansvarlige tror, at deres brugere umiddelbart, uden større omskoling eller anstrengelser generelt, kan sætte sig ind og begynde at køre i en selvkørende bil. Halvdelen af de anspurgte har en forventning om, at sikkerheden den bliver forøget på vejene med de selvkørende biler, og derfor at de kan reducere deres skader. I Danmark kører vi alle sammen 39 km i gennemsnit hver dag mellem hjem og arbejde. Kunne det ikke være rart, hvis vi kunne bruge den tid på noget andet?